Den her Hoover-model har en vanvittig stor kapacitet, og så er den oplagt til den store husstand, der aldrig ser bunden af vasketøjskurven. Med den her vaskemaskine kan du få plads til selv større ting som dyner og jakker, og stadig få det helt rent. Udover at være stor, så er modellen her helt enormt energivenlig, hvilket betyder, at du kan vaske dine store mængder tøj uden dårlig samvittighed over for miljøet. Motoren er kulfri, hvilket betyder, at den har færre slidedele end normale motorer. Det har altså en indvirkning på motorens levedygtighed og ikke mindst motorens støjniveau, som også er betydeligt lavere. Du får 11 programmer, hvor du kan glæde dig over et kvikprogram på kun 14 minutter til, når det skal gå rigtig stærkt. Modellen er udstyret med et all-in-one vaskesystem, der sørger for, at tøjet bliver helt rent hver gang. Og har du svært ved at fylde en hel vask med kun hvidt tøj, så kan du med fordel bruge all-in-one 20 grader. Her kan du nemlig blande hvidt med andre farver og få et perfekt resultat, uden at farven smitter af. Derudover har du også all-in-one 59 og et fantastisk uld- og silkeprogram. God timing er noget, de fleste sætter pris på, og det gælder også ved den her vaskemaskine. Med udskudt startfunktionen kan du forudindstille vasken, så den f.eks. er færdig til, når du kommer hjem fra arbejde, eller du kan vælge, at den skal vaske om natten, hvor elpriserne er lavest. På den her måde får du en vaskemaskine, som kan indrette sig efter dine behov. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.